der det er, så jeg kører rundt. Satan. Kan vi se? Det er en vading faktisk. Ja, ja. Og han kan godt trække op. Det går satan. Kan du se, han er slut? Så. Helt færdig. Jeg tror sgu, de er færdige. Den er sådan her. De har prøvet sådan noget. Hej for det. Og prøvet at gå på. Er der også video af din? Jo, i hvert fald. Michael, videoerer du også? Nå, bare længere ned nu. Den er nu bil. Ja, han ikke. Han kan ikke komme op. Nu graver han bare længere ned. Så du har, ved du hvad? Der har været i over for det dæk derovre. Det skal de jo faktisk have lov til selv at gøre af. Ja, der. Der er ikke det dæk derovre, han har været helt derovre med. Det vand, der kommer her. Prøv at se, hvordan den graver på bundfaren. Nu er der i hvert fald. Jeg sidder rigtig og koordinerer derinde. De er nødt til, for vi ikke komme ud. Satan da. Hold den! Kom nu, det er gas, kom nu! Kæmmer! Kæft, det vand, der kommer herover nu. Det er helt flået. Fortsæt. Han ser på forhjul nu. Ah, det lyder ikke godt. Kom nu, det sidste. Vi drejer på hjulet. Jeg kan altså ikke ud af sprøjt. Hold. Prøv at køre i. Lad være med at dreje på rettet. Og du begynder at knove den. Det er som om det er bagakslen, der går på. Og kadangen, der er jord i. Det er slut. Skulle gå omkring, den kan komme down. Ja, du tager en. Kom med! Kør! Kom op! Ja, for helvede! Imponerende. Ja, det er faktisk rimelig godt. Men